Der er nu valg i PKA, din pensionskasse. Din pensionsordning betyder meget for dit liv, uanset om du er 25 eller 58 år. Så derfor er det vigtigt, at du stemmer ved delegeretvalget. Her vælger du, hvilke 62 kost- og ernæringsfaglige, der skal repræsentere dig. Vores delegerede er med til at sikre styring af vores milliarder, så der er penge, når vi og vores familie har brug for dem. Når vi bliver pensionister, hvis vi bliver syge eller dør undervejs. Vores delegerede er hjertet i pensionskassen. De beslutter, hvordan vores pensionsordning er skruet sammen. De drøfter etikken i investeringerne og er med til at sikre et godt afkast til os. Når du stemmer, så sikrer du, at kolleger, som du har tillid til, er med til at udvikle vores pensionsordning. Så luk kuverten fra PKA op og stem senest den 14. november. Er du i tvivl om, hvem du skal stemme på, så tag kandidattesten på valghjemmesiden. Rigtig god fornøjelse.